Sådan. Du skal bare få noget dyr. Kommer der. Det er en stor buk. Så. Ind med den. Så er det tid igen. Vi skal igen på bukkejagt i Polen med messehunting. Jeg har glædet mig til det her et helt år siden sidste år, jeg var afsted, hvor jeg havde en fantastisk tur med hele 6 bukke nedlagt. Mega fed tur. Så igen i år, hvor jeg er nødt til at tage afsted. Og jeg har glædet mig lige så meget som en lille dreng. Men fra her, hvor jeg står ved Korsholm i Skjern, til hvor jeg ankommer på mit revir nede i Polen, der går lige den 16-17 timer, så, og det skal tilbringes ind i den her store, flotte bus. Jeg må sove så meget jeg kan, men jeg har rigeligt med snacks med, så skal vi ikke bare sige, vi ses dernede eller undervejs. Så kommer vi til Kolding. Ikke Polen nu, kun Kolding. Vi skal lige samle det sidste jæger op her i Kolding, og så er det altså bare dernede af i en hulens fart. Godmorgen, så er klokken blevet 5, og vi er næsten i Polen. Hvis jeg lyder lidt træt, så er det fordi jeg er det. Det med at sove i en bus, det har jeg aldrig været god til, så det er en masse blunden, men det er lige meget. Vi skal bare fremad. Jeg skal bare på jagt. Så, men nu er det morgenmadtid. Endelig. Skål. Skål. Efter 17 timer. Så er vi fremme. Skål. Yes. Lækker bræk. Lækker bræk. Ja, vi er lige ankommet her for en halv time siden. Men vi har lige haft møde med de lokale storker og jæger hernede. Og fået styr på det hele. Vores indkvartering ser jeg her om lidt. Vi bor som konger. Det er mega fedt, og vi er så klar til i aften. Vi glæder os. Tilbage til jer. I skal lige have en rundvisning, fordi det sted her, det fortjener virkelig at bevise frem. Altså, det er virkelig et hyggeligt sted. Altså, jeg kan lige vise herover det her store overdækkede område her. Altså, det er, og jagten er lige rundt om. Og der er sågar også legeplads til børnene. Dem har vi heldigvis ikke med. Men lad os gå ind og kigge herinde, hvor vi har værelser og spisningssted. Altså, det er så hyggeligt. Altså, det sted, jeg var sidste år, var jo noget helt andet. Det var jo fint og fornemt. Altså, det her, det er indbegrebet af hygge. Prøv bare at se, altså. Lad os gå ind og kigge. I skal lige se, hvor vi bor. Det er jo også en del af turen, det her. Her har vi lige siddet og nyt en kold øl fra Danmark af. De har dem også hernede. Nu er der ikke lige tændt lyset, men herude har vi et køkken, vi kan bare bruge. Her spiser vi alle vores måltider. Der var gang i ovnen, da vi kom her. Mega hyggeligt. Og herinde har vi så fået hver vores værelse. Det er simpelthen bare så fornemt. Og alle værelser er markeret med et stykke vildt, selvfølgelig. Et til Christoffer, et til Mads, et til Martin, og et til Jonas her. Og ja, beklager rodet. Men altså, der er endda 2 senge til mig. Der er tv, det skal jeg så ikke bruge. Klædeskab, spejl. Virker det? Så er vi jo. Badeværelse. Mit eget badeværelse. Med brusenist, toilet. Men altså, det er jo så fornemt det her. Og vi har snakket med de lokale jagtfolk her. Vi skal ud i aften klokken 6. Hver aften klokken 6 skal vi ud og have vores aften-outing. Og så om morgenen er det klokken 5. Og så er der måltider og hygge midt imellem. Det bliver tæskegodt. Altså, helt vildt. Nu skal vi lige slappe af en lille smule. Vi skal have noget mad, vi skal have pakket ud. Og så skal vi lade op til i aften, hvor vi skal ud. Og som noget nyt i år, sidste år, der var jeg ude selv med min stalker, med min professionelle hunter her. I år, der i hvert fald det første par outings her, der skal jeg møde Martin, som også var med sidste år. Og så skifter vi til at være jæger og kavmand. Så forhåbentlig så bliver optagelserne meget bedre i år. Det var også godt at få noget mad, vil jeg sige. Om på en tur her. Ja, enig. Tak. Jeg er ikke vant til på 2 retter derhjemme. Eller 3 retter så godt. Det er ikke lige dagligt for mig.
Og få det serveret. Ja. Det er luksus. Så folkens, endelig skal vi afsted. Vi er klar til første afsnit. Klokken er 6 nu her, og vores polske stalker, de er kommet nu her. Så nu skal vi ud i felten. Vi starter med at køre sammen, mig og Martin, her i de første par afsnit her, hvor jeg starter som skytte og rifle med, Martin med kameraet. Når jeg så har haft min første chance, så rykker vi. Så er det så ham, der skal være geværmand, og mig, der er kamermand. Vi prøver at se, om vi kan få nogle bedre optagelser ud på den måde her. Men nu skal vi bare afsted og ud og finde noget vildt. Så er vi i gang. Lad os komme ud og finde en buk. Vores polske guide sidder her ved siden af. Hans engelsk er knap så godt, men man kommer langt med tegnsprog, så vi skal bare få en buk nu. Nå, folkens, vi når kun lige ind i området, og så spotter jeg faktisk en meget høj buk, men ingen sprosser på, og jeg synes, den står tynd ud i stængerne. Og guiden kigger på mig, mødte sammen. Vil du skyde? Så siger vi kører lige videre. Så det er bare lige på hårdt her. Ja, og vi må lige se, hvordan kommunikationen bliver mellem os, men vi er i fuld gang. Smuttet ind. Så skal jeg smalle ind og spise jo nok for efter. Ja. Så smuttet det. Oh, he's running. He's running. Yeah, it looks like he was chasing one. Vi har lige spottet 2 bukker, der løber og jager hinanden, og vi prøver så at lægge en plan om at køre rundt om, og se om vi kan finde dem derom. Men vi finder dem aldrig. Så har vi set en buk stå 200 meter hen ad vejen her. Den skal vi lige hen og kigge på. He's going over there. It looks like a nice one. Let me see the distance. 160 meter. Let me shoot from here. Just get it up. It's coming to just stand still. It's looking. Good shot, ja. Sådan. Sådan. Du skal bare få noget dyret. Fed. Det gik lidt stærkt. Jeg kunne bare se i kikkerten. Afstandsmåler. 160 meter, ting. Det er fint. Jeg kunne se i hvert fald dens venstre stang. Flot regulær. Seksen er meget hvid. Den højre stang, jeg har simpelthen svært at vurdere, om den bare havde en anden farve, eller var markant mindre. Men vi skal i gang her i Polen. Det her eventyr, det skal i gang. Den bugte, det var en god krop. Ja, den skulle... Den ser spændende ud. Sådan. Nu vil vores stalker henter lige bilen. Den får lige lov til at lige ligge 5 minutter. Men det var et tydeligt kuglslag. Har vi lige harmis dernede.
Det så rigtigt ud, gjorde det ikke det? Det så meget lovende. Meget lovende. Spændt på at se den. Nu går vi derhen stille og roligt. Så er vi i gang, mand. Men jeg vil lige se den. Det var tydeligt kuleslag. Tydeligt kuleslag. Vi har været på jagt i 5 kvarter. Ja. Det er den 4. buk, vi ser. Det 2 andre, vi så her for lidt tid siden. De løb over et sted, og der købte vi udenom. Men så gik der desværre en dame på tur der. Så den droppede vi. Dem ser vi på et andet tidspunkt. Men Mars han får lige kameraet. Hvis dyret skulle rejse sig, så skal jeg være klar. Så skal vi hen og se turens første buk. Og den ligger lige herinde, kan jeg se. Han er vist færdig. Spændt på at se den. Her har vi ham, ja. Det kan vist godt aflade. Lad os lige se ham. Men for delen, mand. Han er super flot nok. Super flot regulær sektion her, mand. Det er... Så er vi i gang i poolen, mand. Ja, tak. Kuglen sidder perfekt, kan jeg se. Ja, det er bladkuglen, som det skal være. Anslag kunne vi høre, så vi ikke var i tvivl. Virkelig. Yes, mand. Virkelig flot. Helt regulær. Sådan, mand. Så er vi i gang i poolen. Sikke en buk at starte med, mand. Vi så jo først en buk, smal i stænger, men høj inde i skoven. Vurderer den til at være for ung. Kører videre, ser 2 bukke længere herover i her, men får ikke chance til dem. De forsvinder ud i et område, hvor vi ikke kan komme til dem. Kører hen her, ser en buk gå herinde og spise lupiner her. Kommer ind længere hen. Afstandsmåleren med svovlskin her siger 160 meter. Det er okay. Jeg følte mig tryg. Og her ligger den. Vi kunne bare høre det der kuleslag der. Fantastisk, og den gik bare ned i knaldet. Og super flot regulær sektioner her. God højde. Fine bagsprosser. God rosenkranse. What's not to like, man? Det var lige den her drømmestart, jeg håbede på. Kom godt fra start af. Første outing. Ja, tak. Det er din tur nu. Det er det. Sådan. Og som aftalt, nu er Martin rykket op på forsædet med hans riffel. Jeg sidder på bagsædet med kameraet her. Nu skal vi have fundet en god buk til ham. Så er det Martins tur, men endelig til den jagt. Så lad os lige sige tak til dagens sponsor. Korsholm. En jagtfiskeri outdoor butik på over 3.000 kvadratmeter. Og herinde finder du alt, hvad hjertet begærer. Og er du jæger og mangler det helt rigtige våben, ja, så har de en kæmpe våbenafdeling. Og det er ligegyldigt, om det gælder haglgevær, rifler eller luftvåben. Og mangler du en våbenkuffert, så er der også masser af dem. Høreværn, det har de også. Vi finder også det sidste nye inden for vildkameraer. Skydestokke. Det kan også være, at I mangler et par lock-ender. Eller en powerhunter. Eller måske drømmer I om en helt ny håndkikkert. Eller måske noget nyt optik til den riffelkikkert. Beklædning, om du så er til Deer Hunter, Zeeland, Herkula, Patagonia eller Fjeldreven. De har det hele. Men har du alt beklædning, men mangler en fiskestang, så tror jeg, det er omkring 100 mellem her. For eksempel den her lille UL-stang her fra Abu Garcia. Men er du ikke til spættefiskeri, men nærmere fluefiskeri, ja, så kan jeg jo se de første 70 stænger her foran mig. Og jeg er sikker på, at du også finder alt til fluebinderi. Jeg har i hvert fald aldrig nogensinde set så mange fjer samlet på et sted før. Og efterhånden så tror jeg, de vil have Danmarks største udvalg af gummidyr. Der er en hel væg bare med gummidyr til Put-and-Take-fiskeriet. Men gider du ikke gummi, ja, så er der også en hel væg bare med mikroblink. Men er der mere til fiskeri efter de store geder, så er der også grej til det her. Men gider du ikke Put-and-Take-fiskeri eller store geder, men hellere vil fange fladfisk eller sild, ja, så er det også her. Og så har de selvfølgelig alt grej til laksefiskeren. Og for ikke at nævne beklædningen, altså, der er alt, hvad man skal bruge. Indskydning, den kan man også klare her. Eller mangler I bare et nyt hundebur? Ja, så finder det også her i butikken. Men tjek dem ud i Skjern eller på www.korsholm.dk. Men tilbage til jagten.
Nu skal vi ind og kigge i et område, hvor Robert han ved, at der holder en rigtig stærk bugt til. Men desværre, så er der en yngre bugt, der afslører os. Nu kommer vi ind i et nyt område, hvor Robert han siger, at der er rigtig gode chancer, så vi krydser fingre. Hundyr. Så har vi spottet 4 dyr, der går cirka 400 meter ude. Og en af dem er en bugt, som ser på afstand fornuftig ud, så vi løser tættere på. Desværre, bukken smuttede. Ja, sådan går det. Det er jagt. Det er ikke altid, det går, som man ønsker. Men vi har en lille smule lys endnu. Solen har været nede i en 10 minutters tid, så vi har en lille halv time. Så vi skynder os hurtigt videre. Godmorgen her på dag 2. Klokken er 5 om morgenen, og vores dogger, de er lige kommet, og vi er klar. I går løb til tilbage i marchen, som vi så. Vi så en buk, en flot buk, jage med en ro, rundt, som om det var brunstid. De forstand om bag et stykke skov, og vi ventede. De kom aldrig frem. Og mørket kom bare rigtig hurtigt, og vi var trætte, og vi ville hjem. Og heldigvis så har både Mads og Christoffer nedlagt en flot buk, så vi er kommet godt fra start af. Og nu er det første morgen. Og morgenerne plejer altid at være bedre end aftenerne. Så nu skal vi bare i gang med det. Det er en rigtig kølig morgen. Der er tåget faktisk -1. Så men skal vi i gang. Det bliver mega godt. Så er vi afsted. Nu skal der bare findes nogle stærke råbukke.
Så har vi spottet første buk, og den ser faktisk god ud, så vi skal byde os tættere på for at se nærmere på den. Vi skal prøve at slet den går helt ud i det åbne. Fordi pyrsen den foregår over åben mark, så skal vi simpelthen gå helt tæt på den og helt på række og lige mod dyret. Og vi kommer tættere og tættere på. Bukken er nu gået ned i en lavning, så vi fortsætter hen og håber på, at den står lige neden for bakken. Ja, det kan godt være, det kan lykkes det her. Der var den. Ekstra. Det kunne lige så godt have lykkes. Ja, det var... Jeg håber, at man kunne gå ned der, man var gået herind. Så ja. God start. Ja. Det var lige på hårdt. Så har vi spottet et dyr, og vi har ikke haft den i kigger nu, men den så stor ud i krop. Så vi har en god fornemmelse af, at det er en buk. Så vi pøser tættere på. Det er en meget tåget morgen, og det er rigtig svært at se noget. 136 meter. Ja, det er det. Ja. Kommer der. Øj, det er en stor buk. Fandme en god buk, den der. Kan I se den? Ja, den lå i raps. Seriøst? Ja, nu står den nede i rapsen nu. Vi står nede i rapsen med det bedste hoved. Vi løber videre. De driller lidt her til morgen. Vi kan ikke lige se noget. Der er rigtig godt toget. Stop. Altså, det er right der. Der er small buck. Ja. Small buck. Small one. Stadigvæk er bedst. Yeah, I know. We can't do anything else. Just try to walk over there and look. Small buck. Vi finder ingen skudbar buk her, men sikke landskaber går vi jagt i. Fantastisk. Nyt område. One is dead. Vi finder en yngre buk sammen med en ro, men den får lov til at løbe sin vej.
Så har vi spottet en rigtig god buk, men den går langt ude. Vi skal forsøge at komme tættere på. Nu er vi kommet ind på cirka 200 meter, men bukken den fortsætter med at gå, og den har kurs lige mod et mindre stykke skov. Bukken forsvinder til svagt ind i træerne. Der var ellers virkelig fint. Vi forsøger at gå om på den anden side, for at stå klar, hvis den kommer ud. Maybe he comes back. That's not the same, is it? That's a different. Yeah. Still in there. This is another one. That one is also pretty okay. Det lykkes ikke. Han viser, at den er vist røgn bagud. Det var et forsøg der, for at se, om man kunne trykke den ud stille og roligt. Det lykkedes ikke. Det var ellers fint. Rigtig en flot regulær 6'er. Jo, men der var 3 bukke derinde. En lille, en mellem og en god en. Det var den morgen, folkens. Flere sådan lige ved at næsten chancer. Men det er drillet. Det er drillet i dag. Vi har set nogle gode bukke. Vi mangler bare lige det sidste par millimeter til, det vil give en chance. Og vi spottede en rigtig god buk af det sidste her, men desværre så vores guide, han vil skal hjem til de andre. De har aftalt et tidspunkt, de skal mødes, så den fik altså ikke en regulær chance. Det gjorde den ikke. Og den var stor. Jeg håber, I sidder den i aften, men ja. Nu skal vi have noget morgenmad, se hvordan det er gået med de andre, og så prøver vi igen i aften. Sikke en morgen, mand. Flere lige ved at næsten chancer. Vi kommer ud, vi når faktisk kun lige ud af indkørslen. Så ser vi faktisk en buk gå nærmest i haven her. Men jeg tror, han siger ikke herinde. Så kommer vi ud og går på en buk først, som I ser, som er en fin buk, og det er lige ved at næsten. Kun 20 minutter efter, så er det, at jeg spotter en buk ud af bilen, som går ned, og man kan bare se, det er en stor buk. Den er bare kraftig, og den er bare mørk, hovedet er bare nede. Vi kører bilen længere ned, jeg tager en god pyrse op. Så når vi står klar, så som om så ender lidt uråd. Så løber den lidt op i marken, og så sender Martin skud efter den. Og normalt så skyder Martin rigtig godt. Et eller andet går galt. Han skyder lige hen over dyret. Og som I så var det en rigtig god buk. Det var bare næsten ikke til at bære, men det sker for alle jer, og dem der siger, at det ikke sker, de lyver. Det er også sket for mig, desværre flere gange. Så og resten af morgenen, så fik jeg lov til at prøve lidt. Hvad er det? 2 bukke, vi tror, vi pyrser ind til. Nej, den ene til sidst her, hvor vi er tæt ved. Den skal bare lige stille bredsiden til. Det gjorde den ikke. Og så vi en rigtig stor en sidst, som vi ikke gik på, desværre. Der var noget med tiden der. Så flere lige ved næsten chancer her i dag. Men vi er klar igen i aften. Så skal vi bare give den gas. Men nu tror jeg, nu har vi lige fået noget morgenmad. Nu skal vi have noget søvn. Nu har vi haft 2 nætter i streg her nu her. En i bussen og en her i nat. Hvor det måske samlet set er blevet til 4 timer hver nat. Nu skal vi sove. Så, men jeg tror, jeg holder den første video her. Tusind tak, fordi I gik med, og tak til Korsan for at sponsorere videoen. Tak til Mesa Hunting. Fedt terræn. Bukkerne, de er her. Og i aften, der røg de ned. Bare vent og se. Se med i næste gang. Det bliver godt.